I en tid, hvor vi kommunikerer med lysets hast, føles det som om, at verden bliver mindre. Men når vi skal sende varer fra A til B, er verden præcis lige så stor, som den altid har været. Så hvad kan gøre en verden til forskel, når det handler om logistik? Vores kunder har brug for en superhelt, en Super Mario, en super effektiv teknologi, en ridder, der tør gå igennem ild og vand. Okay, næsten. Vores kunder kræver mere end et hold specialister. Derfor tilbyder Prime Cargo vores kunder, store som små, en komplet løsning, der dækker netop deres logistiske behov. Moderne transportsystemer får det til at se legende let ud at sende varer både til vands, til lands og i luften. Vi kan håndtere ekspresleveringer, store forsendelser og delvist eller helt fyldte containere. Prime Cargo vælger altid omhyggeligt de mest tids- og omkostningsbesparende løsninger. Så hvordan kan vi hjælpe dig? Vores superhelte kan tilbyde den bedste fragtløsning, så du overholder dit budget og din deadline. Toldregler kan være tricky, så du har brug for den bedste spiller på dit hold. For strander varer ved grænsen kan det koste dig dyrt i både tid og penge. Prime Cargo varetager dine interesser og sikrer, at dine varer problemfrit krydser grænser. Vores opmærksomme toldspecialister sikrer, at alt papirarbejde er i orden og i overensstemmelse med gældende regler, så alt falder på plads. Vi mestrer ikke transport ved tankens kraft. Ikke endnu i hvert fald. Men når det kommer til leveringer, forventer kunder ofte, at deres varer står på deres dørtrin i løbet af 0,5. Så sælger du direkte til forbrugeren, for eksempel fra en webshop, er Prime Cargo din ideelle distributionspartner. Vi samarbejder med et hav af business-to-consumer virksomheder på tværs af brancher. Vi hjælper dig også med at leve op til dine bytte- og returregler. Selv når kunderne skifter mening, hjælper vi dig med at sikre kundetilfredsheden. I logistikkens verden er Prime Cargo din redningsmand. Det sekund dine varer ankommer til vores faciliteter, vil Prime Cargos effektive lagerstyringssystem sikre kontrol og overblik over dine varer. Det betyder detaljeret behandling, såsom pluk og pak, labeling og sortering af forsendelser. Og vi kan levere direkte fra din leverandør til dine kunder. Vores efterbehandling af tekstiler er branchens bedste. Vi sørger for, at tøj altid ankommer friskt, attraktivt og klar til at blive revet ned fra hylderne. Så det handler faktisk ikke om superkræfter eller magi. Hos Prime Cargo lytter vi omhyggeligt og udvikler os konstant for at give dig den bedste løsning. Sådan har Prime Cargo altid og med succes håndteret stort set alt, hvad du kan forestille dig. Men vi er ikke kun til for at flytte varer fra A til B. Hånden på hjertet. Vores forretning er at gøre folk glade. Men vi kan ikke gøre dig glad, før du har ringet til os. Så kontakt en Prime Cargo repræsentant i dag og få en gratis konsultation.